Jeg har været en lille bitte smule syg de sidste par dage, og jeg har også lagt en Insta-story op, hvor jeg forklarer lidt, hvordan jeg præcis har det og alt sådan noget. Der var mange af jer, der spurgte alt sådan noget med, at er du sikker på, at du ikke har corona, og nu kommer du til aldrig nogensinde at lave video igen og sådan noget. Altså, der er mange af jer, der har været super bekymret. Det eneste, jeg har oplevet, det er egentlig bare, at jeg har været en lille smule snottet, og ja, jeg tror snart, at det går over. Jeg tror simpelthen ikke på, at det er corona, altså virkelig. Og jeg har også ringet ind til lægen og alt muligt, og der sagde de bare, at jeg bare skulle ligge på under dynen nogle dage. Så de videoer, jeg kommer til at lave, det bliver sådan lidt mere, hvor vi er lidt mere afslappet. Det bliver ikke sådan noget, hvor jeg bare virkelig råber og skriger og sådan noget. Det bliver mere bare sådan noget chill gaming-agtigt, hvis det giver mening. Jeg håber i hvert fald, at det er okay. Men ja, i dag så skal vi simpelthen spille på Firecraft. Jeg glæder mig super meget. Min ø-medlemmer, de har simpelthen bygget sindssygt meget ind på min ø, og jeg glæder mig til at vise det hele frem og alt sådan noget der. Jeg har også tjent mega mange penge inde på serveren, som jeg simpelthen skal vise jer, hvor mange jeg har fået og sådan noget. Men ja, i hvert fald så vil jeg bare lige hurtigt sige, at jeg har været en lille smule småsly. Sly? What? Syg, mener jeg. Og det kan altså godt være, at jeg er sådan lidt jeg har sådan lidt snøftetud og sådan noget i videoer, men det er der ikke så meget at gøre ved. Men jeg tænker lige bare, at vi springer direkte ind i videoen. Så sidder vi simpelthen herinde, inde på serveren, inde på Firecraft, og ja, I kan simpelthen se, at jeg står på mit ø lige nu, og der er, både, altså, der er blandt andet kommet nye ø-medlemmer, og den er bare blevet bygget sindssygt stor, og der er blevet lavet så sindssygt meget. Jeg skal prøve at give jer en lille rundvisning af min ø i dag i hvert fald, men inden vi lige starter på den her video her, så kommer dagens subscriber, som er altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonner-knap og trykke på den, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny, det vil betyde mega meget at have dig med i hvert fald, og så kan altså se, at det er kun 43% af jer, som der ser mine videoer, som rent faktisk har abonneret. Så hvis du er en af dem, som der altså ikke har abonneret endnu, så skynd dig lige ned og abonner. Det vil være mega nice i hvert fald. Og ja, jeg ved ikke lige, hvad alle de her ø-medlemmer de laver. Admin står her, Sigrun står her simpelthen også, og jeg kan fornemme på det hele, at jeg ikke har sounds til. Sådan der, så er der simpelthen sounds til. Men I kan ligesom se ud i højre side, at jeg egentlig også har en masse penge. Jeg har 2,6 millioner med alverden af det her mobcoins. Hvorfor har jeg fået sådan en? Højreklik for at modtage random penge i din konto, kræver 10 mobcoins, kan skaffes med mobarena. Nå, ja, det er simpelthen, det er også noget, jeg skal fortælle jer. Hvad hedder det? Der kommer sindssygt mange nye ting ind på serveren. Der kommer updates basically hver dag. Der kommer nye ting hver dag. I hvert fald store updates 2 gange om ugen. Og updates hver dag. Sådan små updates hver dag i hvert fald. Man kan simpelthen følge med i updatesene inde på Discord-serveren. Vi har sådan en Firecraft Discord. Hvis man går ind på serveren og skriver skråstrej Discord, så tror jeg, at der kommer noget frem. Ja, så kan man join vores Discord med IP'en discord.firecraft.dk. Så det er simpelthen sådan, man kan join. Hvis man trykker her, bum, så kommer man ind på en hjemmeside, og så kan man simpelthen join vores Discord. Så skal man lige verify og sådan noget. Men hvis man i hvert fald ikke er medlem af vores Discord endnu, så kan man altså join den, og så kan man få updates hver gang der kommer nogen. Men de helt store updates, der egentlig er kommet indtil videre, det er, at for det første, så har vi simpelthen, hvis vi går ud i hoppen, så har vi for det første åbnet for vores kreative server, som simpelthen ikke var åben til, hvad hedder det, launch, men den er simpelthen åben nu. Og det der er så specielt ved den her kreative server, det er, at der er blandt andet World Edit på, så alle kan bruge World Edit, og så hvad hedder det, kan man simpelthen også downloade sit plot. Så hvis man bygger noget på sit plot, nu kan jeg lige skrive skråstrej plot home, sådan der. Hvis jeg simpelthen bygger et eller andet, lad os nu bare lige sige, jeg bygger wow, det her, det vil jeg rigtig gerne gemme. Så er det vist et eller andet, man kan skrive plot download. Eller andet. Ja, downloader dit plot, så kan man simpelthen, download sit plot, og så er den simpelthen lige i gang med at gøre det klart, og lige snart den er klar, så kan jeg trykke på et link, og så kommer jeg ind et sted, hvor jeg simpelthen kan downloade det, jeg ligesom har bygget, og smide det ind i min egen verden. Nu ved jeg ikke lige, om den reagerer. Det kan godt være, at det tager lidt lang tid. Den er i hvert fald i gang med at downloade. Jeg har ikke set derinde før, er der en, der skriver, jamen altså, den er også lige kommet op, den her server her, og jeg er lidt syg i øjeblikket, så det er derfor, at jeg ikke rigtig har været inde på kreativen så meget endnu. Jeg ved ikke, hvorfor sker der ikke noget? Jo, der! Vent! Hvad? Hvad står der her? Please wait. Jeg ved ikke helt. Jeg er ret sikker på, at det bare er plot download, og så burde det virke, men det kan godt være... hvad? Nu har jeg jo smadret de ting, jeg var i gang med at gemme. Hvad er det her? Wait, what? I don't know. Jeg ved det ikke helt, men man kan i hvert fald downloade sit plot, og jeg ved, at der er, hvis man går til spawn... jeg har nemlig ikke rigtig prøvet det før. Jeg ved, at man kan klikke her for at åbne din plot menu. Menuer. Kan man trykke der? Klik her. Nu er jeg super forvirret. Der plejer der at være en NPC her. Der plejer at stå en NPC lige her. Okay, det skriver jeg lige til Drax om, fordi det er Drax, der er den tekniske på alt det her. Det er ham, der ligesom laver det hele. Så det må jeg lige hurtigt få skrevet Drax om. Men der er i hvert fald åbnet en kreativ server. Man kan komme ind og bygge der World Edit og alt sådan noget. Så det kan man selvfølgelig komme ind og gøre, hvis man har lyst til det. Nu hopper jeg lige hurtigt i hoppen igen. Og så hopper jeg ind på Skyblocken. Hvad hedder det? Den anden store ting, som der simpelthen også er kommet ind på serveren, det er simpelthen en mob arena. Hvis jeg prøver at gå til spawn nu, så løber jeg simpelthen lige hurtigt herover.
eller jeg flyver lige hurtigt herover, fordi der er simpelthen en mobarena her. Hop i vandet for at komme til mobarena. Er åben hver dag uden PvP. Drip level mobs og få mobcoins. Nå ja, hvad hedder det? Der er også hver dag klokken 19. Nu, det er lige inden jeg hopper over i den der mobverden der. Men hver dag klokken 19, så åbner der altså Explore World, og hver dag klokken 19.30, så åbner der Enforsk. Og det er simpelthen sådan nogle udforskverdener, hvor man kan udforske planeter, ligesom på Cube World-serien. Så kan man simpelthen udforske, og der er også end udforsk. Men der kan man simpelthen udforske. Der er rigtig mange, der har været lidt forvirret over, hvordan det fungerer helt præcis. Der er PvP derinde, skal det lige siges, og så er der sindssygt meget loot derinde. Så det er sådan lidt den stærkeste vinder og får det bedste loot og sådan noget. Så det, ja, der er i hvert fald PvP derinde, så det kan altså være lidt farligt at tage ud og udforske. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. For der er nogen, der har været lidt forvirret over, hvorfor der er PvP og sådan noget. Men det er jo fordi, at man skal ligesom kæmpe for sit loot. Hvad hedder det? Det her, det er simpelthen mobarenaen. Og der kan jeg se, der er nogle spillere allerede. Men det går egentlig ud på, at man bare skal smadre de her mobs her, og så får man mobcoins. Nu prøver jeg lige hurtigt at smadre dem. Jeg har et rimelig godt svær, tror jeg. Ja, Fire Tool. Man får jo også level her, eller hvad hedder det ikke, level power på sit svær. Så når man kommer op i level, eller power level, så får man jo ligesom en power key, som man kan bruge også. Så det er mega nice i hvert fald. Jeg ved ikke, den her den skader mig slet ikke. Der får man emeraller. Lol, okay, man får også emeraller, og så får man de her mob coins, og når man har 10, så får man simpelthen, hvad var det der stod? Jeg har slet ikke prøvet det her. Højreklik. Kan skaffes, men når så får man random penge på ens konto. Hvor blev mobsen nu af? Brændte de bare? Vent, jeg har 10 nu. Okay, hvis jeg højreklikker nu, hvor mange penge får jeg så? Jeg modtog 723, det er altså en sindssygt hurtig måde at modtage penge på det her, inde i den her mob arena her. Og så er det vist noget med, at der er nogle mobs, der er højere level end andre. Så hvis jeg for eksempel løber herned, jeg ved ikke, er det så, det er også stadigvæk level 1. Er der nogen level 2'er? Der er også level 1 her. Jeg ved ikke, om der er level 2 nogen steder. Level 1. Det hele ser ud til at være level 1. Jeg ved altså ikke helt, om der er level 2. Det kan være, at der kommer flere. Der ligger nogle en mobcoin der. Okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor de her endermænd, de bare dør. Men der kommer altså flere, eller hvad hedder det, højere level, sådan, så de bliver sværere og sådan noget. Så får man flere coins, når man kommer lidt længere, tror jeg. Jeg ved ikke lige præcis, hvordan det fungerer. Men det er vist noget med, at man så kan kæmpe mod nogen, der er lidt højere level også på et tidspunkt. Men indtil videre har jeg bare ikke rigtig fundet nogen. Det kan også være, men kan det være... Vent, er det den her, der er level... Nej, den er også level 1. Alt det her, det er level 1, ikke? Jo, det ser ud til, at det hele er level 1. Alle de her kyllinger og... Ja, det ser sådan ud. Så jeg ved ikke helt, hvad der er level 2, hvis der er noget, der er højere level. Eller hvad der sker. Der er også noget level 1 her. Der er en level 1 zombie også. Okay. Men det ser ikke ud til, at der er noget level 2 endnu. Men det kan selvfølgelig være, det kommer. Det kan jeg lige prøve at høre Dwax om også. Men hvad sker der her? Level 1 hernede. Okay. Det er også bare level 1. Altså jeg er ret sikker på, at der kommer level 2 på et tidspunkt. Så er der parkour her, hvis man vil op, eller hvad? Eller, er det parkour det her? Jeg ved ikke helt, om det her det er parkour. Det ser ikke ud. Nej, det er det nok ikke. Men ja, altså det er mega cool det her. Jeg synes mega, altså det er virkelig, virkelig fedt, at der er sådan en mobarena. Og det er sådan en anden måde at tjene penge på i Skyblock. Hvis det giver mening, jeg synes det er ret fedt. Der fik jeg, jeg fik lige 2200. Og der er Skywars event. Okay, vi skriver lige hurtigt, nej, det var en event vinder. Så kan vi jo sådan set starte et nyt event, hvis der er nogen, der gider at join mig i Sumo. Nu må vi lige hurtigt se, om der er nogen, der gider at join mig. Fordi klokken, den er lige nu, hvad er klokken? 22.30 om aftenen, der er 77 inden, hvilket er mega mange faktisk i forhold til, hvad klokken er. Men folk, de har jo også ferie i øjeblikket, så det er måske derfor. I don't know. Nu er der simpelthen joinet 16, så nu kan vi simpelthen spille Sumo, og der var jeg sindssygt dårlig til parkour. Men Sumo, det er simpelthen min yndlingsgame mode, vil jeg sige. Det er 100% mit yndlingsgame mode af de her events her. Jeg synes virkelig, det er sjovt. Sumo, det er mit yndlings. Prøv lige at skrive, hvad I har af yndlings event ned i kommentarfeltet. Jeg vil mega gerne høre det i hvert fald. Er det Skywars? Er det Spleef? Eller er det TNT Run? Eller er det Sumo? Det er simpelthen de fire game modes, som vi har af event game modes. Så det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentar. Ja, det vil jeg super gerne høre, hvad I synes af jeres yndlings. Og hvis I har nogle idéer til et andet event, som skulle være der af den slags, så kan I selvfølgelig også skrive det. Hvis I har nogle idéer eller sådan noget til serveren, så kan I også skrive det ind på Discord, fordi der har vi sådan en hel chat til idéer, hvis man har noget. Jeg kom til at flyve. Okay, det var ikke så godt. Hov, ej, han fløj ud på to slag. Det var ikke så godt. Fly fra. Så der. Jeg ved ikke, om det var snyd, fordi jeg forvirrede ham måske lidt. Vi er allerede i gang igen. Nu kan jeg simpelthen ikke flyve, så nu skal vi bare have ham herud. Lad os prøve at se, om vi kan... Hov. Sorry, but you can't... Vent, tab jer. Hvorfor tab jer? Vent, det forstår jeg ikke. Der skete et eller andet der. Det gjorde der. Det har jeg lige ingen idé om, hvad der skete der. Om det var fordi, at jeg blev...
Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Åh, vi er i gang igen. Ja, ja, det er fint. Så, ud med dig. Så, bum. Så vandt vi simpelthen. Jeg vandt. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg har vundet indtil videre, men det går da meget godt, tror jeg. Lad os lige se, hvem vinder her, hvem vinder her. Det er, det ser ud til, det er en intens fight, det der faktisk. Hvem vinder, hvem vinder? Og jeg bliver ved med. Okay, jeg kan ikke flyve, vel? Nej, okay, godt nok. Okay, nu må vi se, hvem der vinder. Eller vinder. Hvem der vinder. De bliver bare ved. Det blev været, altså på den stream, launch stream jeg lavede, så var der en fight, der var flere minutter, sådan 5 minutter eller sådan noget, der tabte den ene. Det var BubiMC, der tabte den. Okay, hvem tabte der? Det var legenden Sigurd. Okay, så det her, det er simpelthen alle de personer, som jeg potentielt kan slås mod, når jeg kommer derind igen. Der er en Sandquick, det er min ø-medlem. Oh my god. Okay. Og hvad hedder det til jer, som ikke vidste, det man får ud af de her events her, det er simpelthen coins. Ude i højre side kan I se, jeg har 615 coins, så det er simpelthen det, man får ud af det. Åh, det er ham der, den gode. Okay, nu skal jeg ikke tabe. Lad os lige prøve at få ham ud over her. Åh, kom så. Ud med dig. Ja, kom nu. Ja, yeah. Nej. Hvorfor faldt han ikke ud over det? Åh, vi fik ham. Okay, og så er det en Sandquick. Så er det Toby. Nej, jeg skal ikke ud. Kom nu. Nej. Okay. Nej. Oh my god. Han bliver bare ved med at slå mig. Oh my god. Det er intenst det her. Jeg falder så meget ud. Han er mega god, ham her. Han er mega god. Toby, du er god. Nej. Okay, han fik mig der. Oh my god. Okay, du har godt kæmpet. Hvem kæmper han mod? Det er Cutie Haruki, som han simpelthen kæmper imod. Og Toby, han er altså god. Lad os se, om Cutie Haruki kan slå ham. Det ser faktisk rimelig intenst ud. Det ligner lidt, at Toby måske taber. Han står lidt tæt på kanten, vil jeg sige. Og det blev vendt om der. Lad os se. Okay, det er faktisk en intens fight. Det er meget intenst, men jeg er ret sikker på, at jeg simpelthen er ude af konkurrencen. Jeg er ret sikker på, at Toby han klarede den over mig. Han har nok flere point end mig. Med mindre at Toby taber nu. Hvad laver Sigrunny? Det er fordi han er admin, så kan han bare stå der og kigge eller hvad. Jeg ved ikke, om han er i staff mode, så andre ikke kan se ham. Det kunne godt. Hvem vandt? Det var Cutie Haruki. Okay, hold op, det var 9 coins det der. Sindssygt. Jamen, det er egentlig sumo-eventet. Jeg ved ikke, om I har set det før, men det kan man selvfølgelig komme ind og spille der IP ned i beskrivelsen. Jeg har 615 coins. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kan bruge dem på præcist. Den åbner først den 20. Det er i morgen. Det er, når I ser den her video. Når I ser den her video, så er der kommet et limited item ud, simpelthen. Så kan man købe keys. De skulle vist være lidt dyre. Ja, 3.000 sådan noget. Der er 1-1.500. Det har jeg stadigvæk ikke råd til. Og så er der. Okay, så kan jeg ændre mit navn på. Ja, whatever. Det behøver jeg ikke helt. Men det kan man simpelthen købe. Man kan købe alle mulige andre ting også, tror jeg. Skal vi ikke lige prøve at gamble? Tænker jeg lidt, vi skal. Det tænker jeg lidt. Lad os lige gå ind i en lille pulje. Lad os se her, vi better 50.000. Er den i gang med at roll? Den roller, når der er 12 deltagere. Så der er 9, 10, 11. Join. Lille jackpot. Sådan der, så har jeg lige skrevet det. Så må vi se, om der er nogen, der joiner. Nu smutter jeg lige hurtigt til min island. Bum. Okay, den er i gang med at rulle nu. Okay, den ruller om 1 minut. Lad os lige hurtigt få smidt de her ting ind i en kiste. Jeg behøver det ikke rigtigt, tænker jeg. Sådan der. Så i sidste episode, der fik vi også den her. Det ved jeg ikke, om I er klar over, men der fik vi også den her. Jeg har også lige lovet, at jeg giver en rundvisning på hele min ø. Men nu er det altså lidt spændende, om vi vinder, eller om vi taber den her coinflip her. Jeg glæder mig rigtig meget til det. Vi står egentlig bare og venter. Okay, hvis vi lige trykker her. Lad os se, den slutter om 1 minut. Der står der. Kig i kisten, skriver InsaneQuick. Hvad? I den her? Jamen det er jo den der Lucky Pickaxe. Den, true. Det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Hvad er det her? Vent. Til Judex for spillerne. Det er for mine ø-medlemmer. Okay, den kigger jeg i lige efter, at den her, den simpelthen er rollet. Lad os se, hvem der vinder. Jeg skal lige hurtigt se, hvem der vinder lille jackpot, inden jeg åbner den der. Kom nu. Ja, jeg har forstået det. Den slutter om 3, 2, 1. Kom nu. Nej. 1,36 millioner vandt han lige. Ej, var han heldig. Okay, lad os prøve at se, hvad de har givet til mig. Der er nogle guard apples, der er 50.000 penge, 200.000 og enderpearls. What? Vent. ES chat. What? Tak, gutter. Oh my god. Wow. Okay, det er 200. Det er en kvart million, de bare lige har givet mig. Bum. Sådan der. Så fik vi lige en kvart million. Jeg smed bare lige det her ind i min EC. Sådan der. Hold da op. Det er dine fans. Når har vi fået sådan en? Vent lidt. What? Hvor kan de give gaver der, okay, når jeg kan godt huske, at Toby han skrev et eller andet med, det må være hernede. Okay, selvfølgelig. Så kan man simpelthen,
Åh, det er smart. Så har de lavet en shop, og de har lavet sådan, at man kan give gaver måske. Der er sådan en mob, noget der. Hvis du føler for at donere, så du bare dropper dine ting her. Nå, ah, okay, så man kan kaste gaver ned til os her. Hvis man skriver skråstreg Warp Judex Gaming, så kommer man simpelthen, der er ikke et warp ved navn Judex Gaming. Hvordan, hvad hedder vores warp så? Jeg ved, vi har en warp-menu. Vent lidt, vi skal lige hurtigt tjekke warp-menuen. Den er simpelthen her i spawn, så kan man simpelthen komme over til vores ø, hvis man har lyst til det. Er der ikke nogen warps? Vent. Warp. Nå, her. Okay, teleport. Til hvad? Click close your current menu. Close. Det ved jeg ikke helt. Warp. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer, men jeg ved i hvert fald, at man kan komme over til vores vores ø, hvis man har lyst til det. Så hvis vi skriver Warp, Judex Gaming. Nej, det må næsten være til Insane Quick. Det er ham, der har sat det op. Insane Quick? Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men i hvert fald, drenge og piger, så har jeg altså lovet jer en lille rundvisning. Og som I kan se, så ser øen egentlig sådan her ud. Der er en masse kister her. Det ved jeg ikke lige, hvad er til. Det er bare til at bygge videre på øen, ser det ud til. Jeg tænker, at i næste episode, så skal vi simpelthen udvide borderen endnu mere. Og prøve at komme over til den næste ø, som er herover. Den skal vi simpelthen udforske, tænker jeg, i næste episode. Det bliver super, super spændende. Jeg glæder mig mega meget til det i hvert fald. Så ved jeg, at de har lavet en... Wow, har vi en kaktusfarm? Altså, seriøst, de har været så flittige på min ø, jeg fatter det slet ikke. Men det har de simpelthen været mega gode til at lave. Så har vi en kæmpe, mega sindssyg cobblestone, ja, generator her. Hvis man smadrer sådan her, det er godt nok vildest med, ja, der er det meningen, at man har instant miner, så løber man bare langs sådan her, og bare miner. Men nu har jeg selvfølgelig den her pickaxe, jeg skal lige prøve at teste den med, med den her pickaxe. Ja, jeg ved ikke, hvem har den? Hvem har den? Nå, sådan der. Okay, bum. Så kan jeg simpelthen lige prøve at teste her. Så hvis jeg løber her og bare smadrer, så instant miner man simpelthen det her med den her Lucky Pickaxe, som man kan købe i slash buy. Men det instant miner man, og så får man bare sindssygt gode ting. Prøv at se, hvis jeg lige løber en hel row her, jeg ved ikke, den slutter ikke bare sådan, jo okay. Sådan der. Og så løber jeg tilbage og henter det loot, som jeg også lige har fået. Så løber jeg lige hele vejen tilbage sådan her. Og så burde jeg have fået sindssygt mange gode ting. Det her, det er altså en vild cobblestone generator. Det må jeg virkelig sige. De har været rimelig gode. Men prøv lige at se. Hvor er alle mine ting? Ligger det bare sådan her? Vent, hvad? Jeg har næsten ikke fået noget. Hvorfor har jeg ikke det? Vent lidt. Er det fordi, at... Nu skal jeg lige tjekke. Nej, det kan heller ikke være fordi, at de har clearet... det giver ikke særlig god mening, fordi jeg har minet sindssygt meget. Er det fordi, at den... Nej, den kan da ikke være så dårlig. Den plejer at give mega meget. Det her, det giver ikke nogen mening. Det kan også være, fordi at det er mig, som... fordi normalt så plejer den jo at generere... nu skal jeg lige se. Normalt så plejer den at generere bedre blocks end det her, hvis man har rank eller sådan noget. Men jeg har sådan et bypass på det rank, så jeg ikke får det. Så det kan godt være, at det er bare mig, der er uheldig at have fået så sindssygt meget cobblestone. Det giver faktisk god mening, at det egentlig bare er det her, som jeg har fået. Men at det er fordi, at jeg har sådan dårligt rank, altså at jeg bare har neutral, så det her, det er bare sådan, at det jeg får. Ja, jeg ved det ikke helt. Det kan godt være, at det er derfor. Men altså, hvis man har rank, hvis man har fire rank eller sådan noget, så vil man få sindssygt godt loot ud af det her. Jeg får bare ikke særlig godt loot, vil jeg sige. Prøv lige at se. Altså, jeg får bare cobblestone legit. Jeg får ikke andet end cobblestone. Det er bare det, jeg får. Men altså, det er jo også meget cobblestone, man får, vil jeg sige. Og så får man kul og sådan noget. Så ja, det er egentlig det, man får for en cobblestone generator. Den bedste måde at få loot på med den her Lucky Pickaxe, det vil jeg nok sige, det med de her bokse her. Der får man jo... Hov, nu kommer jeg til at... Åh nej, det var ikke så godt. Jeg kom til at smadre sådan en inde bagved. Men der får man jo dem her. Og det her, det er jo obsidian bokse, og man kan også smadre den der, jeg kan smadre den her, og der får jeg det direkte ind i inventory, undtagen med obsidian, og der kan man smadre alle dem her, og få gode ting jo, sådan set. Så hvis jeg smadrer dem der, hvor er vores kul bokse henne? Har vi ikke kulbokse mere? Vent lige lidt. Jeg skal lige prøve at finde ud af, hvor de er henne. Jeg spørger lige, hvor er vores kulbokse? Jeg ved ikke lige, hvor de har gemt dem henne. Har de gemt dem nedenunder? Nej, det har de heller ikke. Jeg har ingen nogen idé. Jeg ved ikke lige, hvor de har gemt dem henne. Jeg smider lige den der sådan der og sælger. Så tjente jeg lige 32.000. Og har de svaret? Ingen af dem har svaret. Han havde dem på sig. Okay, det giver mening. Jeg ved ikke lige, hvorfor han havde dem på sig. Jeg ved ikke lige, det kan godt være, at de lige har flyttet dem eller sådan noget. Det giver god mening, hvis de har det.
Okay, sådan der. Så kan jeg simpelthen smadre dem, og der får jeg rigtig meget kul. Og så hvis jeg sælger det sådan her, der, sådan der, så tjener jeg simpelthen 440. Bare ved lige at trykke to gange med en Lucky Pickaxe. Det er sådan rimelig OP i hvert fald. Jeg ved, at det er blevet reguleret lidt bedre, sådan så at det ikke er lige så OP, som det var til at starte med. Så det kan godt være, det derfor, at jeg føler, at jeg ikke får lige så meget ud af det, som jeg burde gøre. Men ja, det må næsten være derfor, går jeg ud fra. Men altså, ellers så, jeg ved ikke lige, hvad det her er. Det er noget redstone contraption, men redstone, det er vist blevet slået fra, fordi der var nogen, der lavede lagmaskiner, så det kunne vi simpelthen ikke have inde på serveren, sådan redstone contraption, så den virker ikke rigtigt. Så har vi jo selvfølgelig sådan, så man kan besøge os med nogle zombiespawners. Vent lige lidt, der er tre derop. Vi har jo faktisk en zombiespawner herinde, som jeg lige tænkte, at vi lige kunne sætte, hvis jeg lige gør sådan her. Der. Den sidder hernede. Og så gør sådan her. Så er der simpelthen fire deri. Og så, hov, der og der. Så er der simpelthen fire spawners. Nice. Så har vi en netherward farm. Vi har en melon farm. Hvad har vi mere? Vi har en dyrefarm her. Spider spawners, det ved jeg ikke lige hvorfor vi har der. Vi har alt mulige kister og alt sådan noget der. Vi har nogle, hvad hedder det, autosmelters, hvis vi bare smider dem ind. Og så har vi en kaktusfarm hernede. Og den har jeg faktisk slet ikke været nede ved. Hvem er det, der står her? Det er en Sandquick. Han har simpelthen fået partikler. Hey, cool. Han har fået partikler. Og det har Emilie og Emma også. Nå ja, I har slet ikke set mine ø-medlemmer. Den skal jeg måske lige vise jer. 2 sekunder. Der er nogle ø-medlemmer her. Vi har Emil Trier, vi har Slays, vi har en Sandquick, og så har vi Emilie og Emma. Og det er en af de hvad hedder det, medlemmer, som jeg har indtil videre. Og det her, det er simpelthen vores kaktusfarm, åbenbart, som jeg slet ikke har været nede ved før nu. Så det er selvfølgelig meget nice. Det er selvfølgelig rimelig cool. Men jeg tror egentlig, at det var hele vores ø. Som vi lige har nu i hvert fald, som den ser ud nu. Det er altså også første gang, jeg joiner i dag. Så I skal ikke tro, at sådan, åh, Judix, I har lavet mega meget og sådan noget. Det er ikke mig, der har været en del af det. Det er simpelthen mine ø-medlemmer, som har lavet det hele. Men jeg tror egentlig, at det var hele rundvisningen. Og jeg tror faktisk også, at det var alt for den her video. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så smid gerne en kæmpe like på videoen. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og abonner. Det var super, super fedt at have med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej hej!